Okay, det her kommer til at gå en smule stærkt, fordi jeg kan ikke følge noget 5 minutter. Okay, jeg starter med at finde udtrykket til udregning af arealet. Til at udregne arealet, der skal jeg så bare y gange x minus h i enden. Det skal vi hente, når execute med. Yes, der har vi så en udtryk for arealet, men det er som i 3 variabler. Derfor ved vi så, at til udregning af længden, og vi ved så, at den er 360. Men udtrykket for arealet, det vil så være 360 lige med y plus x plus det her, det øverste led og det led til venstre, som jo så kommer til at hedde x minus h plus y minus h. Yes. I den her i udtryk for længden, der kan vi så isolere h, og på den måde sætte den ind i udtryk for arealet, og på den måde få samlet udtryk med kun 2 variabler. Så det kan vi så ved at sige solve. Så sætter vi så det her udtryk inden for længden. Hvis den lige gider lave mig drille. Beder den om at isolere h. For udtrykket h, som vi så sætter ind i udtrykket for arealet. Hvor vi så i stedet for y's plads sætter det her ind. Det skal være i parentes. Yes. Det her udtryk, eller resultat, skal vi lige have expanded. Okay, her i opgave 2, der skal vi så gøre red for, hvilke værdier x og y skal have, for at hestens areal skal være størst. Det vi har gjort her, det er så gennem forskriften. Og i opgaven, der skal vi eller næste opgave, skal vi så bruge nulringen. Så derfor skriver vi solve. Og lige nogle klammer til indkapsle. Ja, og her i nulringen, der skal vi så gøre det i forhold til de partielt afledte for x og y. Så derfor skriver vi lige partielt afledte for x. X, y, den fjerner lige den der. Skal vi lige med 0. Og så skal vi have en værdi for y. Og det giver så de værdier, at når x og y de er 120, henholdsvis begge to, der er hestearealen størst. Og så for at være sikker på, eller hvilket slags punkt, nu skal vi så regne ud, hvilket punkt det er, slags punkt. Derfor har jeg gemt en task, der hedder... Okay, Inger, der kommer lige til at være en pause her, fordi jeg skulle, min mail har lige fuldstændig fucket. Ja, okay, så har jeg så sat jeg har sådan en task, der kan hjælpe mig at udregne det, så derfor der har jeg bare, får jeg den så bare opdateret i forhold til den her forskrift, hvor den så efter kan udregne, hvilken den så skal bruge til at udregne, hvilket slags punkt vi har at gøre med. Og der kommer så lige til at være endnu en pause. Inger. Og så kan jeg så skrive art. Her kan jeg så indsætte endnu en task, som kan afgøre, hvilket slags punkt vi har med at gøre. Så der er bare 120. Hvilken så fortæller, at funktionen er et lokalt maksimum. Hvilket jo så også vil passe med, at det vil være der, hvor arealet er størst. Det er det navn, Inger.